Ja, nu er jeg i gang med at lave det aller sidste til kaninbord, så det er så det her, den her høhæk, det går ud på her. Og nu har jeg så skåret lidt af den, så den ikke helt ligner sig selv, som den gjorde den anden dag. Og det eneste, der mangler tilbage nu, det er faktisk bare, at jeg skal have den her bukket ned på plads. Og om lidt så sætter jeg den ind i buret, når jeg så lige bliver færdig med den her. Fordi at kaninbordet der er faktisk helt færdigt. Det eneste, der mangler, det er lige den her. Og det tager ikke mange sekunder for at lave det her helt færdigt. Og nu er det jo så heldigvis blevet fredag igen. Og vi er så også så heldige nu, at det er blevet efterårsferie. Og nu er det faktisk rigtig godt, at jeg snart er ved at være færdig med det her kaninbord. Både af flere grunde, fordi faktisk en af grundene det er, at min kone hun var herude for lidt siden, og så sagde hun, hun synes, at vi skulle beholde den selv, den der, fordi det var meget pænere end den anden, jeg har lavet. Men det er så fordi, at den anden, jeg lavede, det var til os selv. Det var så en, jeg har lavet ud af noget genbrugst ting, fordi jeg tog et gammelt kaninbord, så udvidet, fordi vi har to kaniner, som det skal være plads til to. Det her, det synes jeg, det er den nemmeste måde at bruge sådan noget her til. Nu skal det lige rettes lidt, så det sidder bare sådan nogenlunde lige. Sådan her kan man så lave sin egen meget billige høhæk ud af stykker af en gammel kabelbakke, hvis man ellers kan få fat på sådan en. Nu skal jeg godt rette lidt mere til, så det sidder lidt pænere, men det gør jeg senere for ikke at klippe til at blive alt for langt, fordi at, det har jeg igen observeret, at der er nogen, der synes, at mine filmklip de er for lange gange imellem, så gider det ikke helt at sætte dem til ende, så vil jeg nogle gange fortælle noget spændende til allersidst. Og nu er jeg lige pillet kameraet ned, fordi at, så kan jeg lige vise nogle af de ting, som jeg har lavet på det her kaninbord her, fordi jeg har ændret på nogle ting i forhold til den, vi selv har, og også nogle af dem, man kan købe, hvordan det er lavet. Men nu så prøve at se, om jeg kan få den her sat hen på plads. Fordi nu har jeg så forberedt lidt med sådan et par små beslag herinde, så vil jeg lige fjolse, der har lagt sin skruemaskine her. Jeg har lavet sådan et par beslag ud af et stykke patentbånd, og det skulle så gøre det dejligt nemt det her, fordi at, den også er lavet sådan, at man nemt kan tage den ud, og man skal gøre rent ind i buret. Så sidder den bare hernede i, og så kan man så putte sit hø hernede i, og det, jeg synes selv, at det er en ganske simpel og enkel måde at lave sådan her på, og det fungerer ganske udmærket for dem to, som jeg har lavet til vores egen kaninbord, de fungerer ganske udmærket. Og nu er det ved at være helt færdigt det her, og en af de ting, som jeg snakker om, før jeg har lavet anderledes på det her kaninbord, og nogle af dem kan købe også, den vi selv har, det er her, hvor lågen lukker ind her, for den kommer så og så lukker ind her. Fordi mange af de der kaninbord, man kan få, derfor der sidder sådan en liste hen bagved, og så får man sådan et sjovt hjørne hernede, hvor der kan komme alle mulige skidt og møg til at sætte sig i, når man går rent og sådan noget. Så specielt hvis man har ens børn til at passe de der kaniner der, og så de åbner og lukker lågen, så kan der komme til at sidde en masse skidt herinde, som så gør, at det presser på hjørnet af lågen her, og så på et eller andet tidspunkt, så kan man være så uheldig, at det rykker hængslerne skæve. Og en anden ting, som er blevet tilføjet på det her, på det her bur, det er her for oven, skal jeg lige have lukket her, der er blevet sat sådan to beslag her, fordi at hende, som skal have den her, hun vil gerne have sådan, hun kan sætte en hængelås på, så hun kan låse den. Så er så sådan to beslag her på, og som man kan se, så er det hele færdigt nu, og godt nok lige nu, der står den bare løst oven på benene her, fordi jeg er ikke sikker på, om at det er nødvendigt at gøre den fast, men det skal jeg så lige have en dialog med hende om. Og der er måske også nogen, der vil sige, at nu når jeg ikke lægger sådan en ekstra list herinde, som at der er på nogle af de andre burer, dem man kan købe, sådan også nogle af dem andre, man ser, at det så vil blive sådan noget træls noget, men nu hvis det er den, så skrues fast på underrammen her, hvilket jeg tror, at vi bliver enige om, eller at vi gør, så kommer det til at blive godt her, fordi man sætter bare nogle skruer hernede i her. Og vi kan godt tage et kig ind i det her, som min yngste datter, hun kalder for soverummet herinde bagved. Og det ser så sådan her ud. Og min kone, hun spurgte mig så om at den ikke skulle males indeni også, men det er sådan noget, som jeg har valgt ikke at gøre, det gør jeg heller ikke ved det bur, at vi selv har, fordi at jeg synes ikke, at det er særlig godt, at de der kaniner, der, de kan begynde at gnave i noget træ, hvor der er maling på, fordi at
i hvert fald vores egen kaniner, de synes, at det er helt vildt sjovt at smage på det der træværk der. Og den der skillevæg, som står imellem de to rum der. En af brædderne er næsten ved at være helt væk i den ene, så den skal jeg snart skifte. Så derfor der maler jeg det ikke, fordi at, jeg tror ikke på, at det er godt, at kaninerne de guffer i sådan noget der. Men nu er den blevet helt færdig, og jeg tror, jeg prøver på at se, om jeg kan få taget et billede af den, når den bliver stillet helt op og er klar i den der have, eller hvor den nu skal stå, det ved jeg ikke. Nu når den er færdig, og den er kommet ud hen i værkstedet, så er der så andre projekter, som jeg skal i gang med. Men jeg har et kæmpestort projekt, som jeg først skal have gjort, og det er, at jeg skal have ryddet op herinde i værkstedet, fordi at det ligner 3. verdenskrig herinde. Men i mellemtiden, når jeg gør det, så kommer der nogle flere filmklip, fordi at jeg startede jo et enkelt forsøg for et stykke tid siden, og en af dem havde jeg faktisk helt glemt, at jeg har lavet. Så der kommer et par filmklip om dem her de næste dage, mens jeg går og får ryddet op i alt mit skrammel herinde. Og det var det.